Eugene bor i Claras lille hus i Dragør. Clara Selborn sætter det i stand og skaffer også et lille klaver, så han kan øve sig de der 6-8 timer om dagen, som det er nødvendigt for en koncertpianist. Jeg er faldet godt til i en lille fiskerby. Clara Selborns lille hus er ideelt til mine behov. Hun har endda fundet en husholderske til mig. Eugene og Clara, de får også et meget nært forhold. Clara er jo sådan lidt en genert kvinde, som står lidt i skyggen fra den store forfatterinde. Og det er meget tydeligt, at Eugene ser hende og laver sjov med hende og driller hende. Og de får et meget nært forhold. Clara bar en stor, flot pelsbold af en hat. Hun lignede en glamourøs russisk spion, drillede vi hende. Hatten var noget af en sensation. Vi udførte et fint lille ritual den dag jeg flyttede ind. Fader Kaiser, præstekomponisten, velsignede huset. Claras lille niece Maiken tog sin nationaldragt på til lejligheden. Hun var så sød. Bob Hunt fra New York sang There's a man going round taking names, og Clara var meget bevæget. Karen Blixen ringede fra Rungstedlund og sagde, at hun var sikker på, at jeg ville blive meget lykkelig i Dragør. Hun bad en ung digter, der bor tæt på, om at kigge forbi, for at få mig til at føle mig hjemme. Hans navn er Jørgen Gustava Brandt. Gustava kalder vi ham. Han kiggede forbi, og jeg kunne mærke med det samme, at han ville blive godt selskab. Han er en rigtig Casanova. Han kender alle de kønne piger i en kilometers afstand, virker det som. Han har en snørklet form for humor. Clara siger, at han er talentfuld. Eugene Haynes, han lærer utrolig hurtigt. Han har klæbehjerne. Så Jørgen Gustava Brandt, han lærer ham dansk, og det behersker han meget hurtigt. Og det betyder, at han også kan tale med de lokale. Jeg sad i den gamle kro sammen med nogle af vennerne, inklusive Gustava selvfølgelig. Det var kort tid efter, jeg var flyttet ind i Claras hus. Fiskerne kunne ikke finde ud af at udtale mit navn. Til sidst kom en af de gamle søulke over til, hvor vi sad, og sagde i den skønne lokale dialekt, fra nu af er dit navn Hans, du er en af vøre. Han indledte en række skåler. Mændene løftede deres glas og råbte, Dag Hans! Nu slår den gamle sømand mig på ryggen, når jeg møder ham på kroen, og siger, Dag Hans, din gamle svensker. Eugene, han er jo sådan en nydelig mand. Han er sådan sirligt klædt og går i jakkesæt og fint tøj, når han færdes på Rungstedlund. Men når han er her i Dragør, så indpasser han sig. Han køber sådan et par blå arbejdsbukser, som fiskerne også går i, og et par træsko, som han går med, når han slapper af i Dragør. Og det gør selvfølgelig også, at han falder ind og falder i snak, når han så også til med kan sproget. Så nu tusser jeg rundt i træsko og tætsiddende benklæder, ligesom dem fiskerne går i. Fru Larsen, husholdersken, som Clara har fundet til mig, siger, at jeg ligner en gåsehyrde. I 1957 der er der en artikel i Billedbladet under overskriften, der bor en nære i Dragør. Og teksten fortsætter så, der håber, at Europa vil holde lige så meget af ham, som han holder af Europa. Og det synes jeg afspejler den store forhåbning, som Eugene har haft til det her ophold, både i Europa og også i Danmark. Hvor han håbede at ligesom kunne mødes på lige fod med andre mennesker og blive respekteret som den klassiske musiker, han var.